Baby's born in the middle of the night. Local delivery. Jeg elsker bare min daily kjole. They grab his feet, smack him till he cries. He goes home the next afternoon. And before you know it, he's off to school. Dyrefonden. Vi er meget imod dyresex. Støt Dyrefonden i kampen mod sex med dyr. Har du retter i din kælder, så køb os fælder. Ring til 5098839, så leverer vi med garanti. Har du også rejseproblemer? Lige nu sparer du 500 kroner på udvalgte rejser, hvis du bestiller online. Pludselig er det ikke længere et problem at tage ud at rejse. For med Spis har alle råd. Hej, jeg hedder Dr. Kok. Jeg kommer fra firmaet Discount Operationer, hvor jeg hjemme i mit private hjem opererer til billige penge. Jeg laver alt, lige fra gynekologtjek til operationer i de mere intime steder. Mit private nummer det er 22 13 02 85. Jeg har altid brug for nye kunder. Håber vi snart snakkes ved.